Over mod Syrien. Ej, hvorfor skal du sige sådan noget mærkeligt noget? Hvad for noget? Hvad mener du? Hvad? Hvad så det allesammen? Det er nu vi er, og jeg er klar med noget mere. Ikke vores samme ko. Det er mig, hej. Du var slet ikke klar på, at jeg lavede en intro, vel? Nej, men er du klar over, at vi spawner anderledes, end vi normalt? Ja, det plejer altid at være dig, der hopper herover og pisse i jæserne. Jeg er pisse dejlig. Vent, jeg kan lige gå over og opgradere den her, eller tænde den. Åh, det kan du også, super. Ja, så opgradere den her. Jeg er dejlig, ligesom jeg er. Ja, ja, det siger du jo. Wow. Hej. Kom op med det. Der plejer ikke at være guld herover, vel? Guld? Jeg kan jo ikke opgradere... Gulddreng. Hvorfor skal jeg opgradere den? Fordi så har vi to gode. Jamen, havde du ikke også råd til det? Nej, jeg havde kun 10 guld. Wow. De la muchas. Man plejer ikke at have... Du... Guld? Iron. Ja, for man plejer ikke at starte med guld, vel? Nej, har jeg sagt guld? Jeg tror, du sagde guld før. Men ellers var det, fordi jeg tænkte på guld, for jeg ville have stillet dig det spørgsmål, inden du jeg snakkede tror, om guld lige før. Så nu sagde jeg bare sådan guld, helt ud af det blå. Ej, jeg ved ikke, hvad der er sket i hvert fald, lad mig sige det så. Jeg gik faktisk i klasse med en, der hed guld. Wow, jeg gik også i klasse med en, der hed Thomas. Jeg har aldrig gået i klasse med... Jo, jeg har gået i klasse med en, der hed Thomas. Så du løgner ikke for mig? Nej, ikke altid. Når jeg siger, du ser pæn ud i den kjole, så lyver jeg. Jeg har heller ikke kjole på at gå. Nej, okay. nej. Men hvorfor... Jeg synes bare, normalt så starter man med guld på maps, der er så små her. Ikke eller, her. Så, eller hvor der er så langt ind i midten. Midten. Så starter man med guld, men det er jo vanvittigt. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er frækt. Altså, det, er det er flabet. Det er også lidt frækt på den frække måde. Du er lidt fræk på den ufrække måde. Kan du speed bridge? Nej, men jeg kan spille bridge rigtig hurtigt. Jeg giver nemlig bare op. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Fuck, jeg prøvede speed bridge. Jeg prøvede på en blok, og jeg røg ud. Oh, you stupid flunke blok. Jeg skulle have nok have smidt alle mine ting ind. Du skulle have gået til Louis Nielsen. Ja, for jeg mangler... Du er bygget, kan spare dig meget, hvis du gør det selv. For jeg hører ikke særlig godt. Hvad gør du ikke? Jeg hører ikke så godt. Hvad? Lol. Det er derfor, du vil have mig til at gå til Louis Nielsen. Hvad? Er det ikke brillebutikker? Jo. Det var da joken, mate. Nå, jeg troede bare, det var dig, der var joken. Nej, wow. Speedbuilder du ind i midten, eller hvad? Nej. Vi bygger aldrig ind i midten på det her map, din flunk. Nå, men det gør vi nu. Jeg kan faktisk godt speed speed bitch. Don't speed bitch. Er det ikke noget med, at man hopper samtidig, eller sådan noget? Nej, du skifter bare til at shifte og ikke shift. Se, det har jeg ikke lyst til at prøve. Eller crouch, ikke crouch, eller hvad det fanden der. Thomas har ikke tog. Jeg er døde. Også dig. Har vi dækket vores æg til overhovedet? Ja, selvfølgelig har jeg det. Yeah, for this life I cannot change. Hey, my name is John! John! Rindes, du må lukke. Ej, det var rigtig dumt. Jeg skulle lige til at spørge dig, om du havde set den optræden, men det havde du ikke. Jeg tror, jeg var syg den dag. Ja. Hvad snakker vi om? Travis Scott. Hvor han kommer ind på en ørn. Nå, ja, selvfølgelig. Vanvittigt. Oh, ham der, han spammer. Oj, ham der, han spiller med musen, eller med sværet i den modsatte hånd. Der var en, jeg lige slog på, der blev bandet for cheating. Lol, han blev bandet, mens jeg stod og slog. Okay, ham her, han irriterer mig. Det her svært, det kan bande folk, Kåre. Det er bandhammeren. Så nu, fordi du banner folk, er det det, du siger? Ja, lige så snart jeg rammer dem, så er de bandet. Så ruller de ud fra serveren. Hey, hey. Jeg spiller med en, der spiller med musen, eller inverted, eller ikke inverted, men sådan set er, at sværet er i venstre hånd. Kan man det? Jeg ved ikke, hvordan jamen, man slår det kan du godt. Du kan gå ind i indstillinger. Hvordan slår man med det? Med jeg kan heller ikke finde ud af at spise, når det er i den anden hånd. Hvordan spiser egentlig noget, når det er i den anden hånd? Det ved jeg ikke engang. Højre klikker. Kan man det? Ej, men det irriterer mig. Jamen, altså, man kan aktivt gå ind og gøre sådan, så det er den aktive hånd, sådan, så det ikke er bare nummer to hånd. Men sådan, så det ikke er en hånd i nummer to, det er en hånd i nummer et. Ja, og det kan andre så også se, og det forvirrer mig fuldstændig at kæmpe imod sådan en. Og kæmper du lige frem? Ja, vi kæmper faktisk. Det er en rimelig intens duel. Jeg men hvorfor er det, jeg bliver stående herinde? Der skulle også en diamond generator herude, er der ikke det? Er der ikke det? Det mener jeg, er der ikke det. Jeg tror faktisk, der. Oh, der er der. Der. Bum.
15 styks. Diamantus, jeg kommer tilbage. Maxili, mand. Jamen, jeg kæmper mod Grå, og Grå, han er fucking irriterende! Hvor jeg hader at spille overpowered, fordi man kan bare slå på hinanden herinde, og der er ingen, der dør. Nej, jeg er aldrig enig, nogensinde. Aldrig nogensinde. Jo, jeg kan skubbe ham ud over kanten, selvfølgelig. Det er selvfølgelig en. Og han bliver ved med at hoppe. Det er skide godt. Jeg volleyer ham bare. Jeg tror, det er nok den mest intense duel, jeg nogensinde har været i. Okay. Forvirrer han dig stadig? Fuldstændig. Jeg kan se, det er også lang tid siden, jeg har pvp'et for alvor. Er det for alvor, det her, Kuba? Ej, han havde ekstra armor på, den skumle satan! Hello. Jeg dør. Jeg dør. Har vi stadig været sikker lige ude i Luke? Ja, jeg er stærkt ude fra, ellers er du død, kan man sige. Jamen, vi har det stadig. Jeg dræber folk herinde, Kuba. Jeg er en kold killer. Kold killer? Jeg har engang været en kold killer. Du bor i en kold kælder. I en kold kælder, sort som kul, aller dybest nede, der sad Kova en gang, og så sad han der hele dagen, fordi hvorfor ikke? Sad han helt alene, eller wow. Rimede jeg lige alene på alene. Jeg tror, det er selv, du sagde alene. I en kælder, sort som kul, sad Kova helt alene. Ja, rimede alene på alene, det er sagt. Alene hjemme, du er alene hjemme. Er man alene hjemme? Det ved jeg ikke, om hun er. Så må du hele tiden. Kom og hjælp, der er en der på vores seng. Okay, jeg er død. Vi har ikke en seng. Nej, vi har ikke noget æg længere. You are a bastard. Oh, Kuba, noget jeg er respawn? Jeg er noget respawn. Jeg er ved at dø i hvert fald, det er helt sikkert. Oj, sådan der, jeg kom på den rigtige side af ham. Vent, hvor er han? Jeg kan ikke se Kuba! Jeg er død, jeg er færdig. 40 jeg er også færdig som popsanger. Hvorfor var det, at jeg skulle have 40, inden jeg gik tilbage? Nuffy, hvorfor var det, at Hvad, Kuba? Hvad? Hvad siger du til mig? Hvorfor var det, vi spillede overpowered? Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke lide overpowered. Jeg kan ikke lide det. Kuba, det er det hemmelige map, vi spiller. We are playing the secret map of them all. Jeg skulle lige sige, hvorfor har du sort trøje på, men det er fordi, det ikke er dig. Det er hardcore, parkour. Er vi overhovedet samme hold? Ja, vi er. Halløj. Jeg kan overhovedet ikke se vores hold. Nej, men det er fordi, at du... Nå, okay, jeg kan godt se vores hold. Hvorfor har han sådan et grimt navn? Hvad hedder han? 789MJR. Okay, hej, der var 47, var det bedre? Ja. Nej. Hold nu op, mand. Du skal ikke mobbe mig. Hvad der er sket i fortiden, bliver liggende ved... Hvad laver vores mænd? Jeg hedder Nufi med 0. Ja, det var rigtig mærkeligt. Det var fordi, jeg var hardcore. Wow, jeg var 2-0. Wow, det er hardcore, vi spiller. Ja, det er hardcore, parkour. Hvorfor? Og det er, hvad hedder det? Jeg troede, da du sagde hardcore, så tænkte jeg, at det var, hvad hedder det andet der? Overpowered. Det er jo bare overhovedet ikke det samme. Det er sådan optrændt det modsatte. Ja, så havde jeg også sagt det, Kuba. Jamen, så skulle jeg da have taget kittet med tøj. Og jeg kom til at købe... Hvad? Kuba, her. Nej, har du købt en hat? Ja, det er det eneste, jeg har købt. Jeg troede, jeg havde glemt at tage armor, så jeg købte bare. Jamen, jeg har så givet det til vores ven. Altså, det har vi virkelig behov for. Mate, der. Tyg mate. Du er dygtig. Jamen, det er da virkelig, virkelig tralleren. Jeg vil hellere spille det her, end jeg vil spille overpowered. Jeg har ikke spillet det her før, nærmest, tror jeg. Jeg tror faktisk aldrig, vi har spillet det. Har vi det? Jo, jeg spillede det i sådan en mega en, hvor der er sådan to hold kun. Så var det sikkert ikke særlig goof. Nej, og vi var mod hinanden, og så sådan noget. Det var virkelig lort, så. Det var forfærdeligt. Du er forfærdelig dejlig. Det kan jeg ikke engang løbe. Hvad sagde du lige der? Vi kan jo ikke engang løbe hurtigt. Eller det kan vi godt, men det er jo dumt. Øj, et stensværd koster 16 guld! Hvad? Hvad koster træsværd? 32 iron. Det her, det er sindssygt. Det er fucking nice! Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Det stikker helt af, du gamle. Det her spiller uden for pædagogisk rækkevidde. Du dansker, du frier. Ham der, han skal lade være med at tage det der hele tiden. Grigo. Det er mit. Hej, sammen, det er Milton. Mit. Han står bare og ser så nuttet ud. Er vi enige? Nej, det var for sjov. Han er pisse i serien. Han er pisse nice. Jeg har ikke noget mod ham der. Han har ikke gjort noget for at sove mine følelser nu. Det er en apparelse. Jeg har købt carrots for en gang skyld. Jeg tænker, jeg skal spise en lidt sundere kost. Jeg er forresten også blevet... Vegetandus? Nej, det er jeg dog ikke. Hello i. Hello i. Hvorfor har du ikke opgraderet den her ude? Er den ikke opgraderet? Det er fucking... Er den seriøst ikke opgraderet? Har du opgraderet? Nej, jeg er ikke nok. Så er det derfor, den var så langsom. Fucking du er. Jeg tænkte bare, det var fordi, det var hardcore, den var langsom. Men jeg har ikke tænkt på, at den ikke var opgraderet. Det er rimelig dumt. Jeg kan anbefale dig. Kan du ikke lige bygge det sidste ind, mand? Jeg har bygget hele den her bro alene. Man, bro, brille. Klokken ringer 11. Kejseren står på sit høje hvide slot, så er vi til med kridtet. Du har haft meget iron. Hvad mener du? Du har helt armor nu. Jeg er virkelig glad for, at jeg tog det kit. Det er nok det bedste kit at tage, egentlig.
Ja, ja, helt afgjort, men jeg troede, du sagde hardcore, så troede du mente det andet der. Jamen, så havde jeg jo nok sagt det ikke, men. Jo, men det var, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke registrerede det. Nu stopper festen. Vil du ikke lade være med at angribe mig personligt, bare fordi jeg ikke hører efter nogle gange, bare når du snakker? Du er personlig. Thomas? Ja, jeg fik 3 personlige stemmer ved det seneste kommunalvalget. Det gjorde du i hvert fald ikke. Ja, hvis jeg var stillet op, så gjorde jeg. Jeg synes, jeg er stærk på. Jeg havde nok fået 3. Må ikke... Nej, det havde de nok ikke. Min nærmeste familie havde... Jeg tvivler på, at de ville stemme på dig. Hvorfor i alverden skulle de stemme på dig? Fordi ja, jeg er en cheat. Opgraderer du lige den der, din idiot? Hvorfor? Det er fordi, at det er godt. Når jeg får 5, så sender jeg dem videre til dig. Okay. Der er kun 3. 4. 5. Ui. Skynd dig, løb. Hurtigt ind. Jeg følger efter. Hvorfor var det så, jeg skulle holde dem? Fordi jeg ikke følger efter dig på den måde. Det var bare lige for at guide dig. Det er ligesom, jeg er en kanin, der jager en hare, ikke? Haha. Du er simpelthen en Sahara-hare. Jeg har faktisk engang været i Tunesien. Du har en Sahara, der hedder hare. Sahara. Jeg har faktisk en søster, der hedder Sahara. Nej. Hvad? Jeg ved det ikke. Lad være at spørge. Jeg ved det heller ikke, Kuba. Jeg har heller ikke lyst til at vide. Thomas. Du frustrerer mig. Jeg er en frustrerende nice person. Gider du lige at dække ægget til? Jeg går videre ind. Jamen, jeg tror ikke, at man behøver at dække ægget til i den her mode. Hvorfor ikke? Fordi folk ikke har råd til at smadre det. Hvad? Hvad? De skal bare slå på det en gang, Kuba. Det koster ikke noget. Det koster ikke noget. Det koster gratis. Gratis. Du er super gratis. Ej, ham der, han var sneaky. Han har stået og kigget baglæns hele tiden. Han skal dø. Sneaky bag. Jeg tror, at en kiste på det her er godt. Den kan godt passe. Fordi du kan opbevare dit iron, og det er rimelig vigtigt. Skyt! Jeg løber tilbage. En kiste koster 10. Jeg tror, rød kommer over til os. Nej, rød hoppede vojt. Det gad rød ikke. Okay, da jeg sagde, at... Ej, det er jo hardcore det her. Hvordan regenererer jeg? Skal jeg have golden apples? Ja, det skal du vel nok. Jamen, han er vanvittig hurtig. Hvad koster et golden apple i det her? Det koster 10, sikkert 10. Mand. Gør det? Ja, det gør. Jeg valgte golden apple kit, og så er jeg måske... Hvad laver ham der? Men det er sgu nok meget smart. Det kan også bare være, man rigger... Ved du, hvad vi gør næste gang, ikke? Ja. Så er det, vi tager armor, hopper i void. Altså, giver armor videre. Giver æbler og hopper i void. Så har vi næsten et starter kit med dobbelt op på alting. Jamen, der skal gå et par minutter, før det virker. Jo, men så er det jo bare det, vi gør over et par minutter. Men tror du så ikke bare, det er nemmere bare... Ved du hvad, du skal lade være med at komme med gode idéer, ikke? Jeg er en idé. Jeg fik ikke nogen diamonds, men jeg har bygget ind i mit. Stolt af dig. Jeg tror, at en opgraderet iron generator måske ville være på sin plads, ville det? Jo, det ville være meget smart, tror jeg. Opgraderet nederligere. Men jeg har 13 guld lige nu. Ja, jeg har 30. Okay, så opgraderer du i hvert fald, for jeg skal have noget food. Hvad skulle det være for noget food? Golden apfel. Åh, mand, vi spiller bare UHC, jo. Det jeg tror jeg ikke, du ved, hvad UHC er, hvis du siger, at det her det er UHC. Du respawner, hvis du dør. Det er ultra hardcore, det her. Nej, det ved jeg ikke, om man gør. Det gør man da. Så længe du har dit fucking æg, så respawner du. Nå ja. For helvede, du er dum. Undskyld. Det havde jeg lige glemt. Har du slået hovedet? Men først så vidste jeg det egentlig godt, men så tænkte jeg, nej, det skulle da nok meget smart. Sådan fungerer det sikkert ikke, men så... Du er så nuser. Seriøst. Du burde slet ikke hedde Nufi, du burde hedde Nuserfi. Er det et eller andet med en, der hedder Sofie eller sådan noget? Nufi. Jeg ved det ikke, Nufi. Lad nu være med at stille spørgsmål. Vi er nuttet. Du er smuttet. Som en mandel. Hey, jo. En mandel? Tror du, et stensværd vil være godt? Et mandelrino? Det ved jeg ikke, Gore. Jeg vil hellere have et golden apple af dig. Det må jeg indrømme. En hvad? End at du køber sådan et der. Jeg har 37 guld. Men så køber du nogle golden apples til mig. Ham er i hvert fald død, det er helt sikkert. Og nu spiser han. Det er jo bare dumt, mate. Det er jo dumt. Det er jo MD, der er altså et hoved herinde, der flyver rundt. Jeg føler, jeg snart skal med ud på tråd. Han flyver bare rundt herinde. Hans hoved, det er væk nu. Hvad fanden er det for noget? Nå, jeg dør lige lidt, Koba. Jeg placerer en kiste på bagsiden af vores hus. Nå. Så der er en masse iron til dig, hvis du vil have. Jeg har 5 stykker guld. Nej, diamond.
Nice, nice, nice. Det er rigtig godt, det er rigtig godt. Ved du hvorfor det er rigtig godt? Det er fordi det ikke er dårligt. Hvad? Jeg tænder vores generator. Gør det lige, du tør ikke. Jeg tør godt. Kræften ikke sige sådan noget der. Herude der er en kiste med guf. Guf gakkerløjer. Jeg skal have golden apples. Du skal ikke bruge alt guldet. Er du klar over, hvor lang tid jeg har opsparet over? Du kan beholde 11 af dem der. Smukt. Du er smuk som havet. Smuk som en stjerne. Jeg tænker umiddelbart, hvis man får obsidian i det her, ikke? Kan man det egentlig? Ja, det tænker jeg. Fordi ja, så ikke så er man da golden, altså så kan man da ikke dø. Ej, så er man obsidian, og det køber man med diamond, som en diamond. Ja. Det koster 100 guld, what? 20 guld per styk. For this life I cannot change. Vi har 26 guld liggende herude, så vi har næsten råd til det. Nice, Kova. Overhovedet ikke da. Nej, nej, men tæt på. Jeg har forresten også smidt et ekstra svær derude, sådan, til hvis du skulle bruge det. Stik mig lige sværet. Du kan da bare skulle ud og tage det. Hvad har du købt for et svær? Bare, altså det er bare mit aflagte svær. Wow. Får man bare dine ekskrementer? Jeg har ikke brugt det endnu. Man får ikke dine ekskrementer, vel? Ikke så vidt jeg ved. Men mindre man er til den slags, så kan det godt aftales. Wow, god. Det er krisetider. What the fuck? Hvem spørger jeg tage ud? Mig. På date. Kom nu. Skal vi date dem? Jeg kommer ind til midten. Skal også date dem? Kom, så går vi over og tager Dark Blue ud. Dark Blue er taget ud. De skal bare lige dø. Jeg dræber dem lige hurtigt. Jamen, så gider jeg ikke gå med. Jeg kommer bagfra, og så smækker jeg dem ud over kanten. Nej, det klarer jeg lige fint selv. De løber virkelig, virkelig meget over mod Pink. Nå, okay. Men jeg tænker, vi skal finde nogen, vi skal prøve at tage ud. Jeg kan godt lide Remoulade. Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan. Du elsker Remo. Jeg er ikke så glad for Remo. Du elsker Remo. Cremo? Lade. Cremo lade. Kom ikke at sige, du ikke kan lide Remoulade. Jeg er ikke så glad for det. Hvorfor er du ikke glad for Remoulade? Glad. Remoulade. Jeg er bag dig. Så gør lige noget med ham der. Han er fuldstændig skingende sindssyg. Jeg kan ikke få ham ud over. Men... Hvad laver vores hold, kammerat? Fuck. Kova, løb tilbage. Hvorfor? Ja, vi skal da ikke, når vi lige har fået taget vores æg ud, så skal vi måske lige sørge for, at vi er helt OP først. Jeg er helt OP. Du er ikke helt OP. Prøv at se dig, mand. Du ligner en skildpadde. Jeg hedder Morten. Skildpadde. Yeah, jo! Hvad skete der? Jeg jublede. Vi spiller utroligt dårligt i dag, Kova. Nej, det er bare fordi, det er noget nyt, vi ikke har spillet før. Derfor er det jo. Den teammate, han deroppe? Nej. Og det er også julemanden. Julemanden er min bedste ven. Vent, er det ham, der gik over og tog vores æg ud? I så fald, så hader jeg da vores holdkammerat. Så hader du julemanden lige pludselig. Det synes jeg faktisk ikke er i orden. Don't hate on the Christmas man. Var det the young man? Jeffrey Rocks? Vent, hvordan skriver man i chatten? Det kan man sådan der. Det var ham, der tog vores æg ud. Så hader vi Christmas man. Det hedder han faktisk også på engelsk. Han hedder Christmas man. Santa Claus man. Christmas man. Skal vi tage dem her ud? Kom. De har ikke noget æg, din. De har ikke noget æg. Jeg er gået forkert. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg er gået rimelig meget forkert. Ham er andet død i hvert fald. Det er helt sikkert. den er level 2. Men har de diamond generator her? Ja. Kan man købe noget for 7 diamonds? 20 diamonds for iron gear! What? 12 diamonds for et svær. Det er da næsten det værd. 12 diamonds for et svær. Det er næsten det værd. Og jeg siger bare, Kova, han har super til jer. Jeg lugtede lige. Stak lige din mindste til op i næsen. Nej, ikke op i næsen. Direkte. Indirekte. Lige ind din direkte. Kan du ikke lige spille mig noget det diamond, du har i overskud? Nej, det behøver du ikke. Hvad er? Never mind, I find someone like you. Someone like you. Okay, wow, du købte ikke lige... What? Du er da en idiot. Nej, jeg havde været en idiot, hvis jeg havde købt sko, Kuba. Det gjorde jeg. Det havde været rigtig dumt. Hvorfor? Fordi det er da bedre at købe chestplate. Nu ligner det er fuld iron gear. Nej, det gør jeg. Det ligner det en idiot. Wow. Men køb dog et diamonds eller et iron svær i stedet. Nej, det er... Det nej. Vil du have et stensvær så? Ja. Jeg kan da få dit aflagte dine ekskrementer. Let's go, bitches! Jeg kan da ikke have det lortesvær tilbage, din flumpe. Du fik ikke det der tilbage, det er mit. Nej, det der lå i kisten var da mit. Jamen, jeg har ikke taget det i kisten. Hvorfor har du ikke taget det i kisten? Er det ikke godt nok til dig? Nej, jeg havde sgu da mit eget på det tidspunkt. Wow, hvorfor hader du holdet? Jeg hader ikke holdet. Jeg hader holdet dig.
Nej, jeg havde kun dig. Jeg kan godt lide ham den anden, som er død. Han er ikke fordi god. han dækkede vores æg rigtig godt til. Sørgede for, at vi var i live. Lang for tid. Forbi i livet! Åh, Santa Claus er her! Ja, men vi kan ikke lide ham. Nej, jeg har ikke lyst til at angribe ham. Fordi han er farlig. Han er farlig, ligesom jeg er. Farlig, ligesom jeg er. Du er ikke farlig. Du er en mandel. For du er smuttet. Lad nu være. Smid et like, hvis I synes, det var en god joke. Smid også smid et like, hvis I også synes, det var dårligt. Ikke dislike. Sige, du får ikke mange likes på den. Skal jeg købe en bue? Jeg gør det, hvis du kan. Den koster 10 diamonds. Så gør det. Så kan du lige smadre den der. Men hvor meget koster pilene? Det er måske vigtigt. 5 guld for 5 eller sådan noget. Jeg vil faktisk bare lige sige, sidst vi spillede det her, ikke, der fik jeg faktisk ros. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en pickaxe. Skyd ham lige om der. Han er bare færdig. Han er død. Jeg kunne godt tænke mig en pickaxe. Hvorfor? Fordi jeg kan da ikke komme ned herfra. Hvorfor har du ikke købt en pickaxe? De er voldsomt billige. Hvad er det der? 15 guld? Jeg har ikke en pickaxe. 15 iron. Jeg er videre. Jeg har bare ikke nogen, jeg har ikke nogen blokskruer. Nej, det er jeg. Det må jeg indrømme, jeg er lettere irriteret over. Sådan der. Han er ude. Jeg går ind i midt nu, bare for at gøre det. Fordi jeg er en hardcore motherfucker. Som man siger. Det gør man ikke, nej. Det gør man måske ikke, nej. Du vil skal ham der ned, eller skal du have hjælp? Nej, jeg klarer den. Men du må gerne komme ind alligevel, for vi skal jo alligevel have henad, kan man sige. Kan man sikre. Ham der, han er ude. Bum. Smuk det der, smuk. Her, kan du lige give mig nogle blocks? Ja, men der står lige en fucker herover. Okay, lad lige af. Kan vi ikke lige gå herover til Gray ud, fordi de er pisse irriterende? Jo, selvfølgelig kan vi det. Giv mig lige nogle blocks. Giv mig... Byg. Og så skyder ham derud, og så er vi golden. Han er en puck. Ja. Skyd ham nu for helvede. Skyd ham, og så løber vi. Skyd for satan, inden hans mate kommer. Wow, jeg glemte at hoppe. Jeg hoppede heller ikke. Jeg løber. Han er død. Na. Han er død. Antiloper. Na. Har du den, skal jeg løbe på den, eller hvad? Du har den skaldede mand. Er det dig, der er den skaldede mand? Nej, du har ikke mig. Så bygger du lige et tårn, og giver mig lige nogle blocks. Men så er jeg ikke nok til at bygge et tårn. Jeg har kun 39. Giv mig halvdelen, så er det nok. Nej, men jeg tænkte på at bygge over og angribe oppefra. Sådan, så du kan løbe af vejen mens. Jamen, jeg har ikke nogen pickaxe. Det er jeg. Jamen, så kan jeg jo ikke løbe af vejen. Du skal jo ligesom bygge den et eller andet sted fra, tak? Nå, så behøvede jeg ikke en pickaxe, hvis du bygger den der. Jeg troede, du byggede den ude på broen. Nej. Men jeg ser lige, hvad ham der den anden gør, hvis han går ind og køber. Hvis der kommer nogen bagfra, så tilter. Ja, så bliver jeg også lidt Mathilde. Okay, der er en, der bygger op til dig. Op til dig. Jamen, det er lige mig. Jeg skyder ham bare. Ja, præcis. Skyd lige ham pokken der. Dræb lige ham. Det er det vigtigste, fordi så kan jeg nemlig løbe på den. Sådan der, tak. Så løber jeg på den. Og ham den anden, han faldt ned. Han er panik. Jamen, jeg skubber ham ned. Nice, mig. Men ham der, han har en pickaxe nu. Åh, undskyld. Fuck, hvad lavede du? Jamen, jeg tænkte, jeg ville lige dække af. Hvorfor? Vi har ringer der, ikke? Nå, ved du hvad? Vi lader dem bare lige løbe i første omgang. Ja, vi skal lad være med at løbe for voldsomt på ydersiden. De skal ikke stikke af. Dræb ham. Ram. Stærk kobber. Du løb ind i vejen for mit første skud. Men det var godt, du ramte. Det var en god beslutning, jeg lige tog for dig der. Ja, ramme. Ja, tak skal du have. Jeg er da evigt taknemmelig, vil du føde mine børn. Åh, shit. Vi splitter lige hinanden. Det er dumt. Var der nogen af jer, der døde, eller? Nej, jeg fik bare et chok, fordi jeg var tæt på. Det er en rømmer, jeg gør. Ganske gerne. Danske hjerner, tænker ens. Når man regenererer slet ikke liv. Nej, for satan. Kun hvis du spiser golden apples. Så skal jeg da købe nogle flere af dem. Jamen, har du simpelthen ikke forstået, hvad hardcore det er endnu? Jeg tænkte bare, at tingene var dyre. Nej. Jamen, jeg ved godt, du sagde, at man ikke genererede, men jeg tænkte, at han er idiot. Men det var han ikke åbenbart. Han er aldrig idiot. Man's never idiot. Men har du noget guld egentlig til overskud? 12. Så jeg køber lige golden apple mere. Din knold, du har slået din 12. IL. Okay. Wow. Det blev meget dystert, synes jeg. Vi efterlod sikkert en masse guld på vores egen ø. Egne? I vores kiste. Jamen, jeg lod kun de der 11 blive. Ja, men det er jo stadig alligevel ham i hip. Det er alligevel en del, tænker jeg. Ham i hip? Pip. Jeg kender ikke ham i hip. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Skal vi løbe tilbage til os selv, eller hvordan og hvorledes skal vi gøre?
er lidt en rømmeko. Hvad er med i min lomme? Ja, din blomme i din lomme. Kommer du med herover? Jeg er med dig alle dage indtil verdenens ende. Ro på, Rasmus. Jeg forestiller mig, det var sådan noget, Rasmus Sebak ville kunne finde på at sige en sang. Jeg glemte at købe flere blokke. Du ved, jeg ikke er helt fan af ham. Jeg ved, du er kæmpe fan af ham. Dring, dring, jeg er kanin. Okay, Rasmus. Rasmus, han er kanin i dag. La da di da di da day. Hey, hey. Kommer du? Ja, ja, jeg er lige bag dig, mand. Are you with me? Ja. Are you with me? Are you with me? Er du klar? Nej, jeg faldt lige på et hop. Spis el golden appel. Okay, men der er en spamklikker. Han skal bare tages. Sådan der. Han er ude. Det lød lidt forkert. Nej, nej. Watch me whip. Hvorfor har hun købt Iron sko? Eller dig der, hvem du end er. Om du er en han eller en hund. Jeg synes altså, det er irriterende, at man ikke får deres ting, når de dør permanent. Altså, havde de noget i kisten? Nej. Det er dit nut. Men der var altså en til. Nej, det var det ikke. Åbenbart. Det er os. Jamen, jeg troede, det var tre. Nej, nej. Nej, nej. Nå, jeg køber lige nogle pile, tror jeg. Jeg er fuldstændig glad over. Jeg er god. Wow. What a team player, mate, hey. Ej, du må faktisk gerne købe nogle bøffer med, så skal jeg nok vente. Så kan vi lige grille. Hvor meget var det, at iron kostede? 20, men du er idiot, hvis du køber det, Kåre. Du skal nok købe bukserne så i stedet. Jeg har købt bukser. Stærkt. Altså ikke iron bukser, jeg har købt både chain og det ene og det andet. Hvorfor havde du så ikke dem på? Det har jeg da også. Ikke da vi kæmpede lige før? Jo. Nej. Jo. Nå. De ser bare frække ud, det er derfor du ikke lægger mærke til dem. Jeg glemmer hele tiden at købe blokke, din... Jeg glemmer hele tiden at købe mad, så gider du komme med noget til mig? Hvor er du henne? Over mod Syrien. Ej, hvorfor skal du sige sådan noget mærkeligt noget? Hvad for noget? Hvad mener du? Hvad? Du hørte det da godt. Jeg er bøvset. Ja, lad da være med det. Nå. Jeg købte kun 5. Fem hvad? Bøffer. Jeg tænker, altså... vi lige løber tilbage til vores egen base. Vi har nogle ting... Nej, fordi jeg tror ham der, han står med en pil. Anna? Ja, han kunne godt være typen på det. Det kunne han. Prøv at se ham. Ligner han ikke typen? Han er ikke typen. Det er en god tester. Vi kan bare gå på den. Du holder ham lige. Ja. Hvis jeg bliver skudt ud, ikke? Det så er skulle jeg ikke mene, du gør. Så er mit blod på dine hænder. De skyder! Men jamen, de skød mig. Jamen, jeg var ved at gå i panik og løbe ud over kanten, mand. Fordi du råber sådan noget sygt noget. Jamen, de skød mig jo! Det var derfor, jeg sagde det! Du sørger for, at jeg ikke dør, ikke? Det kan jeg ikke sørge for, men jeg kan love, du ikke gør lige nu og foreløbig. Okay. Nice. Have a nice. Kan jeg få nogle af de bøffer der? Jeg har 4 tilbage. Giv mig bøffer. Og 22 diamonds. Du så op igen! De kommer! Ham der, han er OP! Men han skal bare ud, jo. Han hopper bare selv ud. Han er ude. Han er ude. Slap nu af. Lad nu være med spam. Jeg har kun 7 pile tilbage. Hvad vil du gøre, hvis du fik at vide, du kun har 7 pile tilbage? Hvad jeg vil gøre? Jeg vil gå ind på modstanders base, og så flække nogle... Rocky Obsidian! Mener du det der? Ja, vi har bare tabt. Ej, det har vi ikke. Lad nu være med at sige sådan noget, Kobe. Jeg er død. Flæskekarl. Jeg er død. Død. Lever du endnu? Nej, jeg er pænt død. Jeg er pæn og død. Hey, det er surt. Jeg hader, når det sker. Vind den! Vind om! Ja, perfekt. Ja, okay. Rigtig dårligt. Rigtig dårligt. Rigtig dårligt. Dø nu! Jeg skal nu også spise. Jamen, det er jo lige meget, de har... Hvad mener du, de har vundet? De har ikke vundet. Nej, jeg siger ikke, de har vundet. Jeg siger bare, at de har stadig livet i hold. Skørt! Skørt! Han lavede skørt på mig, ham der. Oh shit! Jeg tror på dig nu, vi. Jeg tror på dig. Er du sindssyg, mand? Jeg er vild! Ja, men problemet er, at de har stadig en i fuld iron. Ham der. Ja, jamen han røber ud jo. Ham skal jeg bare lige skubbe ud, så er det nemt. Så nemt! Okay, han var faktisk ikke så svær. Okay, jeg har bare ikke noget, liv. Nej, det ved jeg godt. Spørgsmålet er, om jeg skal løbe... Jeg bliver nødt til at løbe tilbage, mand. Jeg har ikke nogen diamonds på grund af dig. Nej, hvad snakker du om? Du kunne løbe med alle sammen. Jeg fik ikke nogen af dig. Nej, men... Hey, jeg er en lille bisse mus. Koma? Ja. Oh shit. Jeg er simpelthen nødt til at være min falk. Okay, jeg holder øje med dig. Vær mine øjne. Okay, der er nogen bag dig.
den ene er klædt ud som en klovn eller sådan noget, eller fransk gangster eller et eller andet, jeg ved det ikke. Det er ham, der er den franske gangster, hvis du skulle være interesseret. Det var meget pathetic, som man siger. Patetisk? Nej, det er faktisk overhovedet ikke det danske ord for det. Nå, men jeg tror på dig, Nufi. Der kommer en til. Han skulle lige købe en. Han har en bue. Jamen, han skal dø. Hvorfor han købte en bue? Det er 10 diamonds. Han kunne ikke ramme noget før. Hvad? Jeg ved heller ikke. Wow, det er så til gengæld uheldigt, det der. Jamen, der er mange ting her, der er uheldige. For eksempel det faktum, at vi nok ikke vinder. Okay, Antwell i Void, ham der Lego-chef 2007. Vi vinder, slap nu af, Kåre. Jeg skal nok, jeg chiller den her for os. Okay, Nufi, jeg sætter min lid til dig. Jeg sætter 5 kroner på, at du vinder. Ikke mere. Har du tjekket vores kist? Nej, jeg har ikke tjekket den nu. Jeg har ikke rigtig haft tid til det, Kåre. Hold nu kæft. En her, der spammer den bue. Han dræber mig nu. Han dræber mig. Jeg er sindssygt tæt på at dø. Jeg skal bare et skud mere. Sådan der, bum. Det var godt, jeg ikke satte mere end 5 kroner. Åh, man. Hvorfor var det ikke spist flere golden apples? Jeg havde 5 eller sådan noget. Det er rimelig tosset. Men vil du være også rimelig tosset, Nufi? Hvad? Din outro. Jeg skal lige strække mig. Ej, du er seriøst en idiot. Tusind tak, fordi jeg sendte med på den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se... Wow. Hey! Den eksploderer sådan brink. Hvis I kunne tænke jer at se på jeres fede video, det like, smid også hjertelig gerne en kommentar. Kom gerne med forslag til udfordringer til en kommende video. Og så ses vi. Hej hej!